sparket så hårdt. Godmorgen, Esme. Ej, hallo. Lad os lige lave sjov med dem senere. Lad os lige lave sjov med Esme. Ja. Hvad? Jeg siger så fint, at... Hallo Esme, har du godt hørt August og Tessa, de knippede altså her forleden? Hvornår? Ja. Tirsdags? Ja. Det var løgn. Nej. Altså, de var begge så syge den dag. Det er skrivende så. Ja, hvorfor tror du, de begge to ikke kunne være sammen? I er simpelthen så dumme. Det er Mener I rigtigt, det der? ja. Altså 100. Det er så strengt. Ved du egentlig, hvad du tager på? Ja, et jakkesæt og så bare nogle sko, ikke? Og så bare helt jakke. Du ved, uansett. Nice, man. Vil du så også have din cap på? Nej. Nej, jeg vil have brugt langt hår til det. Hvad? Jeg vil have brugt langt hår til det. Synes du matematikprøven? Matematikprøven er sygt svært. Kæft, det er irriterende. Opgave 4. Nej, drenge og piger! Ja, virkelig det der med... Vandskive, Victor, væk med spil, Thijs, væk med spil. Tessa, gider du have vores plads? Håber, I har lavet jeres ting. Filmanalyse. Hvad så? Kan I få det frem? Hvad så? Snakker du om min klasse om? August? Ja, August. Sko og matematik. Hvorfor? Fordi jeg spørger dig. Okay. Alle sammen. Den er så vildt fed, din nye taske. Ja. Hvorfor havde du den ikke på i dag? Det ved jeg ikke. Hvor var det egentlig, du havde købt den henne? Det Var det inde i byen, eller? Sikkert. Det smager så. Hey, Esme. Hvad er det? Er du sur på mig? Var det en god følelse? Var en god? Hvad snakker du om, Esme? Du ved sgu, du må godt, hvad jeg snakker om. Du er den største løgner. Tessa! Tessa!